Og der skal I eddermame være søde, fordi der er nerver på. Han er ligeglad med, jeg er virkelig nervøs for. Men det er fordi, for overhovedet at få ham i praktik, så skulle jeg have et lille møde med skoleinspektøren, og lad mig sige sådan, det gav mig en del flashback. Jeg har haft mange møder med en skoleinspektør i min tid, men det var første gang, det var på noget positivt, og så forklarer hun mig, at jeg skal sådan ligesom vise ham miljøet, og sådan ligesom vise ham ind i, hvordan at stand-up-miljøet er. Og derfor så har jeg sådan generelt prøvet at være pisse ligeglad med ham. Og så har jeg selvfølgelig talt dårligt om ham, når han ikke har været der, og stjålet hans jokes, og så til sidst, så er han sådan egentlig bare blevet sådan smidt op og ud, ikke? Altså, det er det, vi i branchen kalder en Simon Talbot. Nej, men han skal da prøve de forskellige ting. I går var det kokain. Og nu her i dag, der er det jo så jer, som han skal smide for. Og det er sådan, det er jo aller første gang, og det er meget, meget lidt, han bare lige skal. Men det er kun lige for at få den her scene fornemmelse. Så nu skal I simpelthen være rigtig hamrende søde og tage imod vores kære praktikant Mathias Wiberg. Hej, jeg hedder Mathias. Jeg er 40 år gammel. Jeg er nok den yngste. Jeg har i lang tid gået og troet, at jeg var tokkeret. Så finder jeg ud af, at jeg er ordblind, så det viser sig, at jeg er mørkeret. Og jeg har nogle sødforældre, troede jeg. De vil prøve at hjælpe mig med min mørkeret ved at prøve noget for mig, der hedder aversionsterapi. Aversionsterapi, det er, når man bliver udsat for noget, som man frygter, kan det ud af. Og de har så gjort meget ud af det. Så de har gemt sig i mit skab i en time. Det er ligesom bare lige ved at falde i søvn. Så springer de ud af skabet. Min mor med et lag over hovedet, og min far med hockeymaske og motorsav. Så nu er jeg ikke kun mørkeret, nu er jeg også bange for lagen og hockeymaske og motorsav. Så for at gøre det bedre, så sender de mig så til en psykolog. Så starter med at sige, hej Mathias. I dag skal vi prøve noget, der hedder aversionsterapi. Nu er jeg også bange for psykologer. Det var alt for mig. Tak for det.